vi ses i den fødselsdag. Jeg kommer også til den fødselsdag. Og tabak, jeg kommer med tabak. Og filter. Jeg må rigtig. Happy rigtig hej, Tonda. Nema života. De har 9 terasser. Så det er min indkørsel, så jeg kommer ind. Så jeg går der, så vi får hjem også. Så jeg har også garage. Så kører min fruer. Så har køleskab, men den er ikke færdig endnu. Så sådan. Så vil Jola sige, men det er fint nok. Arbejde. Ja, så er det ikke godt. Så vi får så nu hjem, ligesom derovre, den brun. Og bagefter jeg viser dig nu, hvordan jeg bor. Så var det. Men de har ikke flest at købe skab. Det er dumt indrettet. Så det er det her bedre. Den er fin. Så jeg har lavet sådan nogle depot her. Det er godt nok. Så. Her køkken, jeg har ikke nogen opvaskemaskine. Så. Det er min nye sofa. Så fjernsyn. Så jeg har dør her. Og så han laver her. Og så de laver sådan nogle netdøre. Så jeg ikke får mødt. Det er min terrasse. Den er faktisk stor. Så sådan jeg bor. Så. Men de har også gode her. Ja. Da jeg var kommet fra arbejde, nu skal jeg hente øje. Og det er min nabo, hun er flink nu. Hun er dansker, og her bor også fra Ukraine derovre. Men så det er godt nok. Så hvad er det, hvis det i vanen her, så skal jeg lige? Cuando llegó el día de Pentecostés, todos estaban juntos y en el mismo lugar. De repente, un estruendo como de un fuerte viento vino del cielo y sopló y llenó toda la casa donde se encontraban. Entonces aparecieron unas lenguas como de fuego que se repartieron y fueron a posarse sobre cada uno de ellos. Todos ellos fueron llenos del Espíritu Santo y comenzaron a hablar en otras lenguas, según el Espíritu los llevaba a expresarse. V Jeruzalémě tehdy poobývali zbožní lidé z každého národa na světě. Když se ozval ten úkol, sešla se spousta lidí a byli ohromeni, protože je každý slyšel mluvit svou vlastní řečí. S úžasem bez sebe říkali. Hør, er det ikke Galilea, alle de der taler? Hvordan kan vi så i hver så høre det på vores eget modersmål? Vi parter og meter og Lamita, vi der bor i Mesopotamien og Judæa og Kappadokien, Pontus og Provincien, Asien, Frygien og Pamfylien, Egypten og Kyrene, Libyen,
tilflyttede romere, jøder, proselytter, kræter og araber. Vi hører dem tale om Guds storværker på vores egne tungemål. Amen. Og med de ord vil vi nu søge det næste salme. Det er også til døgn. Jeg har været selv med Thomas. Og det varmer på. Vi har det vindue. Så det er lille vaskerum. Så sover. Varför når jeg er det? Sådan på. Det er aldrig sushi. Ja, det der vaskerum. Så. Ja. Det er hvis Mikey og Michael kommer. Men det var ikke noget skarpt. Så jeg har købt sådan nogle overdamer. Og så kommer. Så var det. Men de har ikke, jeg skal købe skarp. Det er dumt indrettet. Mamma. Jag tittar. God morgen. Mandy, hvad laver du? Nej, Tag t-shirt på. jeg har lige trænet. Jeg har også lige trænet. Kun lidt. Oj, det er hårdt. Jeg viser, hvad det eneste mor hun laver. Jamen, det ser nemt ud, men det er hårdt. Kom nu, tag den på. Den. Det her det er det eneste mor hun laver. Ja, men du skal ikke hive med på maven. Mandy! Mandy, gå væk! Nå, vi er der med den lille hund. Ej, lille hund. Mandy, gå væk! Ej, far. Du skal tage de bolde ud, der kommer ikke mere plads der. Der bliver du. Ja, når du kører, så skal du være der. Ja, vi skal til at gøre rent. Vi skal også klippe græsset, så jeg går lige ud og kigge om der er post. Så bliver jeg her, Mandy. Er der kommet noget? Hey, du har ikke
Jeg har taget det grønne ud. Ja, men ved du hvad, de går nok ikke med at tænke sådan er det. Jeg skal på nu, de skal bare skrues væk, og så kan man finde på. Jo, man kan. Når far kommer, han kan lave det. Det begynder at regne. Jo. Så jeg kan ikke hænge tøj op. Du gjorde det i går. Ej, ja. Michael, dit værelse. Hører du? Du skal rulle op dit værelse. Hey, du skal ikke spille nu. Nej, du skal ud og børste tænder. Og vask dig, og bagefter kan du spille. Miguel. Jeg har haft kaffe, men vi har ikke mere mælk. Ham, lille klaphat, har taget al mælken. Så er vi i gang med træning. Hvordan ja? Op. Men det er dig også. Hvad? Ikke noget. Bare træn. Kom nu. Kom nu. Michael, du har vasket dine fødder, og den håndklæde ligger der. Ja, dine fødder går ondt. Det er hårdt, hva'? Jo, det er. Du gør sådan her. Hvor gik det sådan, når Ronaldo trænede? Hvad laver han? Hun kigger på dig. Prøv at smage det så. Hvorfor optager du mig? Máte vy z pekla šťastie, vaša rodina. A
viete prečo? Našli sa dobrí ľudia, ktorí Du ska pusta den av varm. bývanie. Aby bolo dôstojné, aby sa deti nemuseli hanbiť, kde žijú, kde bývajú. Sätt dig på det prat. Niekedy to pomôže viac, niekedy menej, len ťažko je povedať, že v akom smere, že čo je to dôležitejšie pre rodinu. Ale u vás tých problémov bolo tak strašne veľa, že chvíľami som mala pocit, že túto pomôže iba zázrak. Keďže vy dvaja už viete, čo vás čaká a viete, že to musíte zvládnuť spolu, Du ska ikke putte den der grødske i, du skal tage den ud, ikke? vaše bývanie vylepšiť. A práve prichádzajú tí ľudia, dobrí, ktorí sa o to postarajú. Vďaka nim, vďaka týmto dobrým ľuďom, Og så er den god. kde okúpať a vaše väčšie deti sa nebudú musieť hanbiť pred spolužiakmi, že ako bývajú. Dobrý deň. Ešte keď dovolíte jednu otázku, Men det er fordi, det skal koge. pomôcť tejto rodine, ktorá to tak zúfalo potrebuje. Ja, den er ikke færdig endnu. Er det koldt, er det færdig? Så sluk det. dostali týchto situácií nie vlastným pričinením a nezaslúžia si žiť a Ved du, hvad du skal? v podmienkach, tak hlavne kvôli Du kigger på det. Tøm. Tøm opvaskeren. Mika, du skal ikke spise det nu. Hører du det varmt? domáceho, lebo ten samozrejme nám bude musieť pomôcť. Vent til det bliver færdigt, det hele. Smager det godt? Bagefter skal du tømme opvaskeren. Miguel, stop. Hey, klaphat. Du skal vente til det bliver færdigt. Vil du ikke give mig noget at drikke? Der er i køleskabet. Der er vand. Der er vand i køleskabet. Robila som to s láskou a snahou Så luk det. pomôcť vám. Dovidenia. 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 Jeg laver ny saftevand. Du behøver ikke at putte det ind. Nej. Nå, jeg kunne godt lide det. Men jeg kunne godt lide det. Po dlhšom čase sa vraciam do Vavrichovcov, kde som mala čo vyvešať. Haló, Ja, Miguel. Zoom out. Lå den på. Nu går jeg ned ad trapper. Jeg vil se, du ruller op dit værelse. Det har jeg allerede. Jeg går og kigger. Nej, lad hende være, Miguel. Gå hun slap af. Har du fået kys, Mandy? Kysser du? Far? Musí to vyzerať, musíme to nejako spoločne nastaviť. Im to bude nápomocné, že jednoducho ich to posunie trošku ďalej. Deti sú zlaté. Ui. sme rovnaká krvná skupina. Hun er træt hele tiden. Hun skal snart klippes. Må jeg bade hende? I morgen skal vi bade hende. Nej, i dag. Nej, i morgen. Hvorfor? I morgen, jeg gider ikke der. Jeg skal nok bade hende. Jeg skal hjælpe dig Med hvad? med at bade hende. Men hvis du bare skal være på shampoo, skal du... Nej, jeg skal hjælpe dig med hende. Stop nu. Du er ikke en kat. Hun er lidt af missekat. Missekat. Budete mať veľmi, veľmi pekné bývanie vďaka takýmto Jeg skal træne. ľuďom ako je. Nå, jeg har fået gæster. Ja, det er fordi trods, så jeg heller Irena Gaumil. Добре ти va. Gavmild.
Jo, hun kom med morgenmad. Og så til dessert skal vi have skruer. Hvor skal du hen med det? Hvad laver du? Pas på, du ikke falder. Er ikke arbejde. Hvor viser det der? Her sidder Klaphat og spiller. Han skal rulle op sit værelse der. Og her har han sat 3 tænder. Hvad skal du bruge det til? Du falder og slår dig. Hvis det holder mig. Ja, jeg holder nu. Så gå ned. Der er alle mulige ting heroppe. Mor, Jeg tror ikke, det er samme Oslo. Michael. kabler. Sådan her har Michael sit værelse nu. Hvor er min den der kom? Nej, jeg har ikke så morgenlig. Handyman. Sig hej. Far. Hej. Så. Sig hej til far. Hej far. Vi skal lave den der. Den er skæv. Nå? Hvad vågnes du? Ej, var vandmelon. Kan du hjælpe mig? Iria prispizat. Se, jeg har flyttet sengen. Der skal du sove, når du kommer. Den venter på dig. Så jeg har også kalender. Står, når jeg skal besøge dig. Det her sidste måned. Den var helt fyldt op. Jeg har prøvet til dig, der er klar. Se, hvad jeg har fået til fødselsdag. Først fødselsdag, Mike. En bams. Skal jeg klippe et græs? Så får de snart pølsehånd. Nu har jeg lægger Mandy. Ja, hej far. Hej far. Ja. Jeg har lige rullet op på køkken. Og her ligger Miguel. Han er lige stået op. Og han laver allerede rode. Ned med de fødder. Ja, og Mandy hun sover her. Ja. Og Mike han sover. Hvad laver du? Jeg laver video til far. Så du skal til tandlæge og så til fødselsdag. Ja. Hvornår kommer du hjem? Der går jeg selv. Det er sygt. Mike, vis dig selv. Hello. Ciao. Ciao. Non la taxis.
táci s tátou, víš? Bye bye. Ona kamarujeme? Imon. Mon? Hej, si migrantské komjem. Oh, Mandy. You Mandy Bielina ganham. Aí eu me concentro em duas coisas ao mesmo tempo. Tu sabe, amo seus peitos, me mostro meu talento. Aí eu me concentro em duas coisas ao mesmo tempo. Když Majky, tak už jsem v práci. Tady jdu kontrolovat tvoji babičku, jak pracuje. Ona nám co?